Vi kan også have velkommen til endnu en video. Jeg har længe gået og tænkt på, når jeg sidder og ser TV2. Det er jo simpelthen ved at være en børnekalender efterhånden. Fordi, for eksempel, Godmorgen Danmark. Hvor er de voksne autoriteter, man for eksempel var vant til, dengang hvor for eksempel Meyerheim var vært på det morgenvært på Godmorgen Danmark. Eller dengang Ole han var der, Ole Steffensen. Og hvem husker ikke Sille? Hvor er de der voksenroller modeller henne, som man, altså ja, som jeg i hvert fald er vokset op med Godmorgen TV og sådan lidt af verden. For eksempel når man ser vejrudsigten, så er det jo næsten lige før de heliumunger, som står og præsenterer foran TV-skærm. Altså, hvor har vi folk henne som Jarni? Og de der, hvad kan man sige, lidt voksne rollemodeller som Volleborg og... Åh ja, han gik jo så også på pension. Men jeg synes bare mange gange, at der mangler en del af den der ældre autoritet, i stedet for at TV bare skal blive yngre og yngre og yngre. Fordi, jamen til sidst, jamen så kan du til for hver sig sige, hej, jeg vil have det, vi har lovet igen. Og det er sgu ikke, hun er givet at høre på, ikke? Altså, jeg må simpelthen indrømme, jeg er ikke engang fyldt 40 endnu, og jeg synes allerede TV, det er simpelthen ved at gå af lave, fordi at værterne bliver yngre og yngre og yngre. Men okay, det kræver heller ikke rigtig en skid, bare for at stå der og sige noget på nogle små stikkort, og så er det så det. Men jeg synes bare, det mangler nogle ældre, mere erfarne folk, når de skal være foran kameraet. Fordi det giver et helt andet billede af, når du sidder og ser TV. I stedet for det hele, det bliver yngre og yngre, og man bliver bare mere og mere træt af det. Jeg gør i hvert fald. Jeg ser sjældent Godmorgen Danmark, på grund af, jamen, jeg synes bare, at det bliver dårligere og dårligere. Fordi der mangler jo den der lidt erfarne, interne humor, og så også i og med, at personen jo så har erfaringen, kan køre humoren lidt mere end en ung, lettere rutineret medvært kan gøre. Så TV ville jo generelt blive bedre, hvis man havde nogen, som var ældre, som havde mere erfaring, som havde mere styr på, hvordan tingene de kørte. Fordi det er jo sjovt ved det, fordi man lægger jo faktisk mærke til den kontrast, når de har gæster i studiet. Det er jo sjældent, de har nogen, der er yngre end dem selv, fordi det kan jo ikke lade sig gøre, fordi de går stadigvæk i skole. Måske er det bare mig, men jeg spørger bare, hvor fanden er de voksne? Hej!